Velkommen til Noise-film. I dag vil jeg simpelthen fortælle lidt om, hvad der er i min taske, fordi om 2 dage, der tager jeg den lange, meget irriterende flyrejse til LA. Jeg har aldrig været i LA før, så jeg vil absolut pakke min taske helt op. Og med det vil jeg gerne lige vise jer lidt, hvad for nogle film jeg tager med. Som I har nok set, så er jeg begyndt at skyde en masse polleri. Er lige pt. For sådan cirka 14 dage siden gået over til det her Instax. Pissegodt. Jeg er virkelig glad. Og der har jeg købt simpelthen 40 skud, jeg kan tage med. Det bruger jeg på alt muligt pjat. Jeg skal dog skyde en masse modeller og en masse street. Så derfor har jeg en masse Portra med. Det har jeg selvfølgelig også i 120. Og det er Portra 160, fordi LA fuck mig sol. HP5'eren, det er godt nok ISO 400, men den er jeg enormt glad for, og når jeg bare er ude og ikke skal skyde model eller på job, så er det en fantastisk god film at have med. Noget som jeg ikke plejer at skyde med, det er den der, kan I huske hvad det er? Det var ikke en hektar. Hektar 100, fordi der er garanteret nogle gode landskabsbilleder, et eller andet, whatever, jeg ved det ikke. Wow! Hvad så? Jeg kunne ikke vente. Du er gået i gang uden mig? For helvede, mand, du ringede og sagde, at du ville komme, men Jeg skulle lige have aftensmad og sådan noget, men ja. Det kom ikke. Nej. Og det er den der øl. Jeg har jo taget den her med, og jeg skulle jo også nå at købe dem her, og der er en fyr, der hedder på Instagram, Mikkels View. Ja. Han skriver, hej Pau. Og så som sædvanligt, så siger jeg jo, du skriver men ikke. Ja, fordi... Pau han er travlt. Ja, jeg arbejder. Ja, så det er mig, der har Instagram. Nå, så skriver han jo, kan jeg ikke lige få en adresse? Fordi jeg har lige snakket med Stine. Ja. Meetup Stine. Ja, Meetup Stine. Men hun havde så snakket med Mikkel om, at vi var nogle flinke fyre, tror jeg, hun havde sagt. Ja. Det er i hvert fald det, han siger, hun siger. Og så tror jeg, han fik en idé om at sende en pakke. Det er egentlig det, jeg har fået ud af ham. Og så det, at han efter sigende, fordi jeg troede, han arbejdede inde i One of Many Cameras. Men det gjorde han ikke. Det gjorde han så ikke. Eller han sagde, at han var en hangaround derinde. Ja. Og så... Enjoy film klistermærker. Enjoy film klistermærker. Ja. Og det er en Fujifilm Fujicolor 100 ruller. Hold kæft. Pakken. Men jeg tror ikke, det er det der i. Nej. Nå, men fedt, mand. Og så har han sendt en videohilsen. Hej Pau og Nick. Hej drenge. Skål her fra hovedstaden. Vi sender lige lidt film, som I kan teste. Så vi sender jer 2 af de helt nye Ektrakrom, som vi sikkert gerne vil have fingre i. Og så får I har lidt at teste med, så sender vi også 2 originale Ektrakrom af de gamle. Og 2 af de store. Og I får også 2 120. Så der er lidt her at lege med. Og så kan I teste dem op mod hinanden, så I får både de helt nye og de helt gamle. Og de er helt friske. De har ligget på Panavision Instituttet, de har ligget i frysen. De har ligget på køl på Geologisk Institut. Og det var... Ja. Men de er i hvert fald helt friske. Der er lidt til at lege med. Så glæder vi os til at se, hvad I får ud af det. Ja. Det er fucking weird. Ej, det er faktisk rimelig sygt. Ja. Altså det er meget sjovt, at når man tænker på, at for lidt over et år siden, hvor vi startede den her kanal her. Hvor vi næsten ikke turde starte den. Nej, ja, og vi turde ikke sige noget, og så er der faktisk folk, der gider sende os noget. Ja, bare et eller andet. Okay, alright. Så synes jeg, du skal åbne, fordi hvis der er et eller andet bombe, så er det dig, der springer i luften. Jeg tænker, vi vender den sådan her, så folk kan se med. Ja. Alright. Okay. Papir. Klistermærker. Og One of Many Cameras visitkort, /klistermærker, tror jeg. Ja. Stickers. Flere. Nice. Contains one tattoo. Det er simpelthen en tattoo, det der, eller hvad? Hvad står der her?
Så det er... Nå, og det er sådan en, man kan... Ja. Okay! Ja, ja. Ja. Det er sejt. Det er fedt, mand. Nå. Så er du ved den anden side. Ja. Okay. Ja, det er for vildt. Nu skal jeg... Okay. Fuck. Altså, det er jo for vildt, men der er jo bare et problem med det her. Ja, Og det er noget med fremkaldelsen. lige præcis. Men tror du ikke, at vi kan få noget hjælp hos... Tror du, de kan klare den? Jamen, så må de vide, hvordan. Man. Nej, det er sejt. Det er sejt. Og jeg skal tælle, ikke? Så... Så det er jo helt perfekt. Så var der en til. Så... Ej, hvor vildt, mand. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg skal sige. Det er tosset. Og, Det er fandme tosset, at der er en, der sender sådan noget her. Ja. Jeg er stoked. Jeg tæller til 3, så tager vi den på. Så bare lige hurtigt. Ja, lynhurtigt, ikke? Ja, det er vi gode til. Det gør vi. 1, 2, 3. Okay. Den passer. Det er samme størrelse, vi har fået, men jeg synes, at der er lidt forskel på min og din. Ej, den er fucking sej, mand. Okay. One of many cameras. København. Ja, Og en djævleged. altså vi kan jo kun sige, at det er jo for dope. Ja. Af butikken Af Mikkel. og Mikkel og... Tusind tak, Mikkel. Tusind tak. Vi smider lige hans Instagram lige her et eller andet sted. Ja, det gør vi. Mikkels view. Og Så gad jeg jo også bare godt, man kunne give noget tilbage igen, men det kan være, det kommer. altså, det kan være, vi skal derover en dag Ja, og lave noget video. ja, lige præcis. Så kommer vi i hvert fald helt sikkert over til dem. Ja. Fedt, mand. Tak, Mikkel. Tak. Skal jeg egentlig ikke nu, når vi er kommet så langt her med alt det her, vise, hvad jeg tager med i tasken? Jeg var faktisk i gang med Jamen, det kunne jeg at regne ud. fortælle lidt om min tur. Ja. Så kom du bare sådan Jeg hen. nåede lige at høre lidt af. Ja. Okay, indskudt sætning. Ja. Det var som om vi ikke rigtig fik reageret på, at de her jo faktisk er Det var for sygt, mand. Det sagde han jo lige i videoen. videohilsen der. Det er simpelthen den gamle, den her. Den ægte vare. Den ægte vare, så vi kan lave Vi kan faktisk lave en video nu, hvor vi stiller den nye Ektachrome op imod den gamle. den originale. Yes. Oh yeah. Det er jo drømmen. Svedigt. Hvordan kommer vi egentlig videre herfra? Fordi jeg er alt for hype. Ja, nej, men det er jeg også. Men jeg havde jo gang i noget, Ja, før du kom. fyr den af. Så jeg synes, at... Jeg sidder bare og drikker lidt. Ja, jeg vil starte med at sige, at selvfølgelig tager Leica M6 med 35 mm og en 50 mm. Og den kommer jeg til at bruge hver dag til streetbilleder, til modelskud. Jeg stillede lige spørgsmål Ja, på seernes vegne Ja. måske. Altså en 50 mm og en 35 mm. Ja, Bruger du den ene til noget, og den anden til noget andet, eller... Jeg har en god idé om det, men ja. jeg har været lidt med dig. Og folk de vil nok tænke, at når han skyder modeller, vil han tage 50 mm ja. på. Når han skyder street, vil jeg tage 35 på. Ja. Og det jeg egentlig tit gør, det er, at jeg gør det omvendt. For at få et andet look. Så rigtig mange af mine modelskud, især jeg tager med Leica, er med 35. Og det, som jeg godt kan lide, det er, at man får lidt mere views. At det ikke bliver så portrætagtigt. Klart. Men en sjov lille ting, jeg har bemærket omkring dig, da vi startede med at skyde sammen, det er jo netop, at du gør noget lidt anderledes end så mange andre. For jeg tror, de fleste, der vil tage et portrætbillede, de vil smide den helt ned på laveste aperture, og så vil de få så meget bokeh, som de overhovedet kan få. Ja. Altså, Og der har du egentlig altid, som jeg har set, det er i hvert fald tit, haft portrætter, hvor det er skarpt hele vejen igennem. ja, og det er hele historien med det var, at, eller med at jeg arbejder på den måde, jeg gør, det var, at dengang jeg skød digitalt, der var det sindssygt populært, og det er det stadigvæk i dag. Og få den der dybde skarphed, og det hele bare helt sløret og sådan noget. Ja. Og jeg tænkte, hvordan kan jeg lave nogle billeder af det anderledes end alle andre?
Når at vi bare skal ud og drikke nogle bajer. Og det skal I jo. Det gør vi nok hver eneste aften. Det er jo den fine Contax T2. Den kan jo bare det, den skal. Den tager du med ud og drikke bajer, og så er den klar i lommen. Ja, så hænger den bare, du ved. Og daler. Ja. Det, man trykker bare, så har man et billede. Så det er fint, hvis man er lidt fuld. Altså, ja? Så er den her. Så kommer bassen. Så kommer bassen. Og jeg vil sige, at der er nok ikke, det er nok ikke så, overraskende for jer derude, hvad jeg tager med. Ikke hvis man har set nogle andre afsnit. Nej. Når jeg skyder en model, så vil jeg måske kunne tage 3 skud med den her. Og så resten på like-appen. Fordi det er, man kan hurtigt slippe op med sådan en fætter her. Men det er det fedeste. Mit polleri. Det er en af de nye. Det er en af de nye, ja. Den har vi faktisk ikke lavet video på. Vi har ikke lavet video på den endnu, men den er simpelthen... Altså, jeg har virkelig kommet igennem rigtig mange polerikameraer. Og jeg synes også helt sikkert, at alle de andre er mega fede. Og måske mere ægte end Instax. Men den er fucking skarp. Og den svigter aldrig. Og du snakkede lidt om, den der, den virker lidt uægte. Det fortalte du til mig nemlig, fordi at den netop er så meget mere skarp end de andre. Ja, og farven er ens hver gang og sådan noget. Men det der med den her, som der ikke er med nogen andre, det er, at den er med autofokus. Ja. Den nye Fuji har lavet 300 white er ikke med autofokus. Det har de sparet væk. Hvad hedder den der model? Den her, det er 500 AF. 500 AF. Og den har du fået af omveje? Jeg skulle have et nyt polerikamera, og jeg var lige ved at købe Fuji 300 white. Ja. Men så dukkede den op på YouTube, du ved, når man bare sidder om natten der og kører. Lige pludselig dukker der en video op, og der var den her. Og jeg finder ud af, at den er kun lavet til Japan i år 2000. Så der er ikke særlig mange af dem. Og hvad så? Nu har jeg hørt, at når man rejser med fly, og man har filmruller med, og så er det noget med det der, det er en røverhistorie. Det er en røverhistorie. Altså hvis du bare forestiller dig i gamle dage, dengang at alle fløj, og alle skød på film. Ja. Journalister. Ja. Altså de rejste jo frem og tilbage i de her scanner her hele tiden. Altså, ja. Det er lidt en røver. Okay. Så du siger, at filmruller, de kan sagtens gå igennem den der X-ray scanner, uden at blive ødelagt. Fuldstændig, og du behøver selv ikke at pakke dem ind i staniol og alt det der, som folk de siger. Jeg har rejst mange gange med det. Ja, det har du. Der er aldrig sket noget. Jeg tror ikke, der er mere at sige her end... Nej. Nu startede du videoen, nu lukker jeg den så. Ja, må jeg høre? Okay. Så tror jeg bare, jeg vil sige, god rejse. Tak. Vi smider lige et link til One of Many Cameras nede under videoen her. Og så vil jeg bare lige opfordre til, at man lige hopper ind og trykker på noget. Der er nogle knapper hernede. Der står blandt andet noget med subscribe. Der er sådan en lille klokke, man kan trykke på, så får man besked med en ny video. Ja. Er der mere, vi skal have ind her? Ja, jeg vil faktisk lige sige, at hvis I ikke kender Jon, så er han en fantastisk god street-fotograf. Han skyder ret meget med flash op i ansigter.